Hej 5D. Jeg vil gerne lige vise jer, hvordan at I finder mit CFU. I går ind på mitcfu.dk. I logger på med jeres Unilogin. Den kender allerede min kode. Jeg logger ind. Jeg skriver, at jeg er medarbejder. Når I så kommer ind, så skal I starte med at kigge på mine materialer, fordi der har jeg nemlig lagt jeres ting. Og her er maden flytter ind. I trykker på den. Så trykker I på afspil tv-optagelse. Hernede nederst er det vigtigt, at I kan se, at der står kapitler, og maden flytter ind. Herude kan I se, at der er forskellige kapitelsæt. I skal vælge det, der hedder maden flytter ind, hvis der ikke står noget. Faktisk se, der er nogle forskellige. I skal vælge den, der hedder maden flytter ind. Tryk anvend. Det betyder nu, at I har forskellige ting her, hvor I kan komme rundt i filmen, alt efter hvor I måske er nået til. Yep. Inde på MiBook kan I se, der logger jeg også ind, at jeg har lagt nogle spørgsmål til jer. Jeg skal logge på som pædagogisk personale. Jeg vælger årsplaner. Det gør I også. I finder 5. årgang, og I finder kristendom. Den er hernede. 5. A, kristendomskundskab. Og det er det første forløb, der ligger her. Herinde, det vil se ud sådan her for jer. Maden flytter ind. Der er nogle spørgsmål, som du skal besvare, inden du ser filmen på mit CFU. Og bagefter går du så i gang med at se filmen. Og nedenunder vil der være spørgsmål tilgængelige for jer, som jeg har gjort synlige på det tidspunkt. Husk, det kan være en god idé lige at trykke på opdater heroppe, hvis man sidder med en ikke ny, fuldstændig ny side af MiBook, så trykker man lige på den her oppe, og så går den ind og kigger på det, og så kan I faktisk se, at jeg kommer tilbage, og her er mine spørgsmål, som jeg gør synlige for jer inden torsdag. Og så svarer I på kapitlerne. Så god fornøjelse!